Hej, jeg vil gerne være intro til Footy. Værsgo. Tak. Hej, jeg vil gerne være med Minimax. Værsgo. Tak. Goddag. Jamen, goddag, fru. Jeg vil dræbe den is i Muhaha se-taber. Hej. Vent på mig. Det var hun gjorde. Fylder et sol deroppe måske. Nej, pas på! Pas på dernede! Hvad sker der? Ja! Af min numse! Se, ikke en fin pakke. Og nu er den min. Det er min. Nej, aldrig. Det er min nu. Nej, det er min. Nej, Det er min. aldrig. Den snupper jeg. Hej. Hjælp. Scrim. Endelig er de døde. Ej, min butik er ødelagt. Jeg har, Den party ikke her. jeg har en dieselkugle med. Ja. Viden om Kims is. Is. Det var det, viden. Næste scene. 15 år senere. Hej. Goddag. Lad os gå ind og spise lidt. Ja. Yeah, mums. Lækker. Lad os gå udenfor. Nam. Det er meget mættet mad. Kommer du ikke? Kom nu. Jeg går med. Nu. Jeg kommer nu. Kom. Mit hus er så smukt. Hey, vent på mig. Men jeg er lidt sulten. Kan vi godt lige gå forbi og tage en lille is? Jo. Okay. Lige om lidt. Vi skal lige sammen i dag. Nu går vi derhen. Godt, kom. Yeah. Nu skal vi have aftens. Jeg skal have en Trudy Frutti. Også mig. Jeg vil have en Minimax. Nej, en Trudy Frutti. Nå, kom. Nu skal vi udenfor. Vent. Hvad? Skulle vi ikke sove? Wow, Easy. Vi farvel. Nej. Kom, nu går vi. Hvor er vi henne? Vi er i mit hus. Jeg blev helt forskrækket. Ja. Lad os gå ind og sove nu. Det var dejligt. Yeah. Råpige. Hvor er vi henne? Jeg er så bange. Vi er i en ørken. Nå. Sikke en udmodståelig by. Og den er rigtig smuk. Jeg vil bare Anhold, det er ikke så godt. Anhold. Vi har fundet vej, hvor I kan komme ud. Kom med. Men jeg er træt, og jeg vil sove. Kom nu med. Okay. Du var med i min drøm. Du var med i min drøm. Nej. I var alle sammen med i min drøm. Og Laura med Kimsis. Albert med hjertet. Albert med Clara med toppen. Olaf. Elisabeth med